ungdom, der endnu var fattig. Foretræk han at sulte og gå i læser, for derved at redde sin uafhængighed. Han solgte sig aldrig for penge til kvinder eller de store. Han kastede altid det bort, som i alverden øjne var hans fordel for at bevare sin frihed. Han blev stadig mere og mere uafhængig. Ingen havde noget at befale ham. Han skulle ikke rette sig efter nogen, for jeg alene bestemte han. Don't take it.